Hej, hvad siger du til selvrensende facademaling? Redfall her i Randers. Det er faktisk behandlet med Jotuns DryTech facademaling, og med DryTech så vil jeg garantere dig rigtig lang levetid på din pudsede facade. Og den kan tones i alle de smukke farver. Og nu tænker du garanteret, hvordan ser den ud? Hvor kan jeg købe den? I ved hvad? Den ser sådan her ud, og den kan købes på hcfarver.dk, og den kan købes til et rigtig godt tilbud i dag. Så klik ind på hcfarver.dk. Vi hjælper dig godt på vej.